Hej. Det er altså rigtig, rigtig hyggeligt. Ja, men det, yeah. Det er godt, du kan lide det. Det er rigtig godt at møde jer. Det er også et dejligt sted, I har her. Vi er meget, meget glade for det. Jeg ved, I betyder rigtig meget for Sti. Ja, jeg er meget glad for Sti. Og jeg er så glad for ham. Hvis du har lyst til at knippe mig, så kan vi bare gøre det, så går vi ned og spiller bagefter. Jeg har lyst til at tage din pæk i morgen. Hej. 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 Lotte. Lotte. Det går ikke. Lotte. Lotte. Det går simpelthen bare ikke.